it okay I film here? Huh? Is it okay I film here? What? Is it okay? Ni sawa? Nina tengeneza film? Yes. Sawa. Okay, super. Ja, jeg står så herude foran min arbejdsplads nede i Afrika, Tanzania. Det hedder Marywater. Lad os gå ind for at se, hvad der sker herinde. Og her har vi Filippo. Filippo han går ikke særlig stærkt. Det er stille og roligt. Vi har ikke travlt vel. Stille og roligt. Så går vi lige en tur ind på lageret her. Første vi møder, det er vores vagtmand Lasse. Han skal jo sørge for, at alting det går til. Så har vi Ernest og Filippo her, det er sådan 2 handymænd. Så har vi Jan der herovre. Han er oprindeligt fra Indien af, så han snakker sådan fantastisk indisk engelsk. Det kan så ikke de andre. You got my point? Okay, vi kan lige gå ind på lageret og lige kigge her. Det er så herinde, jeg var inde og rydde lidt op sådan, fordi der var ikke så meget styr på tingene. Det lå lidt hulter til buller. Så nu har vi sådan fået sat det hele i nummerorden. Og sat skilte op her. Og fået kasserne sat op, så de ligger i rigtige numre. Men der går altså 7 mand rundt herude. Der mangler lige et par stykker for at passe på det her lager. Så vi mangler også en til at køre trukken derhen. Men han er her ikke lige nu. Habari za kazi, William? Nzuri kidogo. Nzuri kidogo? Nzuri. Unafanya nini? Napiga simu. Napiga simu? Aha. Na kazi? Kazi nimemaliza kule ndani. Aha, sawa. Ja, så kommer vi ind for Marywater her. Her har vi Mia. Det er en, der sidder og tager telefonen og siger, Marywater, hallo. Og her har vi Esther. Hun er en af, kontordamerne. Og så kan vi lige gå herind. Her sidder Jantas søster hende. Hun står og falder regnskab. Og her har vi Thomas. Welcome to the nice country, Tanzania. Come back to the sweetest area. Oh, thank you, Thomas. Yes. Thomas han er også en af dem, der står inde og sælger nogle generatorer. Herinde har vi så de 2 tvillinger. Cosmos og Damian. Det er ligesom hovederne her i. Dem, der står for alt det der tekniske ting herinde. De sidder herinde og tager imod ordre. Can I really film you also? This is the boss. He just wants to clean up. This is Mr. Moss. Hello. How are you? Tak så mycket over what you say. Han er fra Tyskland oprindeligt. Welcome to Tanzania. Altså, det sælger her, det er sådan nogle filtre til vand. Vores sekretær Mia, hun står og kæfter op ham der. Mia, hun snakker helt vildt. Og så er der nogle andre ting sådan i forhold til vandsystemer og sådan noget. Så det er sjovt, at hvis man lige går herover og kigger, så har vi simpelthen et billede af præsidenten, den nuværende præsident her, Kikwete, bundkorrupte præsident. Og så ved siden af har vi så Tanzanias fader, Julius Nyerere, som var den første præsident, der var i 20 år. Vagtmanden, han skal så ud, og med hans skyder her lige at være klar. Hvordan er koer? Nej, han skal ikke ud og slå ihjel, siger han. Kifahari